Bare med ind. Hvad var? Vi tager lige med ind her, så vil jeg lige sige det. Det er bare lige lidt bredstående her. Det er godt kunne tænke mig, det var, at den mand, tager jeg bare med ind. Som nu skulle styre temposkifterne, han ligesom sagde det højt. Ja. Så var det ligesom, fik os noget lyd på derinde. Hvad gør vi, hvad gør vi? Nu går vi ned i træet. Man kan sige, hvis vi kommer og hjælper man hinanden. Der blev sagt, at der kunne sættes lyd på for ham, der starter temposkiftet. Det var måske en tanke. Hvad vil det gøre så? Ja, det går lidt nemmere, ja. Så det måske, så hvis der ikke kommer lyd på, hvad kræves det så? Så kræves det orientering, så det er det, derfor, jeg ikke havde sat lyd på. Det kræver orientering på dem, for at se, hvornår. Så bliver man nødt til at kigge op. Er det klart, at man kigger et bestemt sted? Man kan også lave en stor gruppe, og så har du tre hold. Og I ved, at I kører på. Det kan være tre hold ud af dem her, så er der fire, fire og fem over. Og vi ved, at den ene gruppe kører på, så snart de kører ned, så kører den næste gruppe op. Så snart de kommer ned i fart, så kører den næste gruppe op. Og så arbejder de rundt omkring mellem hinanden. Så de skal bare være opmærksomme på, men de spiller, der er omkring os. Men vi skal bare kunne se, gutter, at når vi arbejder, skal vi kunne se det her i stille og roligt tempo, og så skal vi kunne mærke det. Og det er det, især med børn, når vi siger, at vi går ud der, så får den bare 100% i timen. Vi går ud og arbejder lidt, eller også får den ingenting måske. Vi skal kunne se de variationer af tempoet, som vi har i spillet her. Er med på det? Ja. Andre ting, før vi går videre. Hun bruger andre vendinger end lige cut. Hun bruger andre vendinger? Victor? Ja, støttevendinger. Okay, hvad hedder det? Krøjf. Krøjfvending. Prøv lige at vise den helt præcis. Så det bliver hen med mig. Der var en der. Andre? Prøv at vise den. Nu skal vi kunne mærke det. Og det er det, især med børn, når vi siger, at vi går ud der, så får den bare 100% i timen. Vi går ud og arbejder lidt, eller også får den ingenting måske. Vi skal kunne se de variationer af tempoet, som vi har i spillet her. Er med på det? On the first touch! Ja, det er det.